Chopin, vals opus 69 nummer 1 fra 1835 med tilnavnet Valse de l'Adieu, farvelvalsen. Hvor wienerklassikken var udpræget rationalistisk med klarhed, balance, overskuelighed og mådehold som de vigtigste egenskaber, så var nøgleordene for romantikken fantasi og følelse og en dyrkelse af det ekspressive. Dette opnås blandt andet ved avanceret, farverig harmonik med kromatik og talrige modulationer, og med hensyn til valg af form og genre, så fik komponisterne friere hænder til at vælge netop den form og den genre, som passede til at udtrykke den følelse, de ønskede. Symfoniorkestrets størrelse vokser, de dynamiske kontraster bliver større, og de symfoniske former svulmer op til gigantisk størrelse. Vores Chopin-vals er et såkaldt karakterstykke, som var en karakteristisk genre inden for romantikken. Det er et kort instrumentalstykke, fortrinsvis for klaver, som understreger en subjektiv stemning. Karakterstykkerne kan have almene titler, som f.eks. præludium, ballade, lyrisk stykke eller romance, eller de kan have en ekstra musikalsk, altså en udenomsmusikalsk titel, som f.eks. Liebestraum, Träumerei eller Ensom vandrer. Genremæssigt så ligger det romantiske karakterstykke et eller andet sted mellem absolut musik og programmusik. For at forstå det, så skal man selvfølgelig vide, hvad absolut musik og programmusik er. Programmusik, det er musik, der beskriver eller udtrykker noget ikke-musikalsk, f.eks. et litterært værk, et billedkunstværk, et nedskrevet handlingsforløb eller noget i naturen. Og et eksempel på programmusik, det har vi hørt, da vi hørte Smetanas Moldau, som beskriver Moldau-flodens løb ind i Prag. Modsætningen til programmusik, det er så absolut musik, og det er altså så musik, der ikke beskriver eller udtrykker noget ikke musikalsk, altså musik, der bare i gåseøjne er musik. Karakterstykket hører ind under den såkaldte poetiske klavermusik, en forening af det musikalske og det litterære, og det er en genre, som vi møder i særlig udpræget grad hos Chopin og Schumann. De poetiske karakterstykker, de adskiller sig fra programmusikken, fordi det litterære bag musikken ikke er virkelighedsnær naturefterligning eller afbildning, men derimod naturbetragtning og fortolkning. Chopins vals opus 69 nummer 1 er et karakterstykke, og det har altså sådan en ekstra musikalsk titel, nemlig Valse de l'Adieu, som betyder farvelvalsen. Og valsen er skrevet som et farvel til Chopins eksforlovede. Der er ikke tale om en vals, man kan danse til. Det er en stiliseret vals, hvilket er meget typisk for Chopin. Valsens specifikke karaktertræk er underkastet en raffineringsproces, der lader musikken fremstå som en subjektiv tolkning af valsens arketype. En af grundene til, at det ikke er en vals, der egner sig til at danse til, det er den meget rubato fremførelse, det vil sige i ujævnt tempo. Rubato betyder at stjæle, altså at man tager lidt her og lægger lidt til her tempomæssigt. Det der er meget karakteristisk for romantikken, det giver frit løb for de subjektive følelser. Formen i valsen er fri, den følger ikke nogen eksisterende formskemaer, og den er sådan her: A, A-mærke, B, B-mærke, A-mærke, og det gentages så B, B-mærke, A-mærke. Så kommer der 2 C-stykker, D-stykke, C igen, D igen, C igen, og til sidst et A-dobbeltmærke. A-stykkerne de er på 16 takter, og alle de øvrige formled er på 8 takter. Men lad os prøve at høre det første A-stykke. Der er tale om avanceret romantisk harmonik, som det er svært at lave funktionsharmonisk analyse af. Men det, der styrer harmonikken her i den første linje, det er bassen, som har sådan en kromatisk nedgang, hvor den kører her fra F
ned til E, ned til S, så kommer der et heltonetrin ned til Des, og så kører den kromatisk op igen til D og til S. Den der bevægelse, det er ligesom det, der styrer harmonikken i den første linje. Linjen slutter så med en rimelig standard kadence med sådan et kvart sekst forhold, sluttende på tonika i As-dur, som er vores hovedtonart. Det skal lige siges, at når man skal analysere akkorderne her i A-stykket, så skal man ikke tage den første betonede, dissonerende tone her med. Der kommer hele tiden sådan en den der. Det er sådan en dissonerende tone, som ligger på et-slaget, og den skal altså ikke læses med til akkorden. Den rigtige akkordtone, hvis jeg lige kan finde min cursor, rigtige akkordtone, det er C'et. Og lige så den videre, den skal ikke med, det er P'et, som hører med til akkorden. Det vil sige, når vi så kommer herned, at så er det først vores S, der skal analyseres med i akkorden, sådan at vi har S, S, C og S, og dermed får en As-dur med S i bassen, altså en kvart sekst akkord, dominant kvart sekst akkord i As-dur. Efter A, så kommer der et A-mærke, hvor den mest markante afvigelse fra A'et, det er hen i takt 11, hvor der kommer sådan en lille krummelure der, sådan en polyrytmisk melisme, hvor vi kan se, at vi har et eller andet 13 mod 2 eller sådan noget. Og det er meget karakteristisk for Chopin at lave sådan nogle polyrytmiske melismer. Overordnet set så har vores A-stykker en karakter af sorg, bedrøvelse, hvor nogle af de ord vi satte på, vi kaldte det for melankolsk afsked, når nu valsens tilnavn er farvelvalsen. Men herefter så følger så et mere festligt, optimistisk afsnit, hvor harmonikken er meget mere simpel end i A-stykkerne. Og vi hører også lige B-stykket. Vi har her en simpel dominant tonika harmonik, og vi har også simple fortsætninger og eftersætninger, opbygninger med 2 plus 2 plus 2 plus 2 takter, ligesom vi kender det fra Wienerklassikken, at vi har et lille motiv med dominant tonika, men en tonika, som har tertsen i bassen og dermed ikke er så lukket en afslutning. Og når det så kommer igen, så er det en stærkere slutning med dominant 7 og så en rigtig tonika. Så her har vi altså en fortsætning på 2 takter og en eftersætning på 2 takter. Derefter så kommer fortsætningen igen i de her 2 takter, og så kommer der så en eftersætning med en ny slutning. Man kunne også se alle de første 4 takter som en lang fortsætning, og så se de næste 4 takter som en eftersætning. Så det er altså både simpel harmonik, og det er også en overskuelig opbygning, som vi kender fra Wienerklassikken, med 8 takter, der kan underdeles i 4, og som igen kan underdeles i 2. Efter B, så kommer der en variation af B, som vi kalder B-mærke, hvor den væsentligste ændring i forhold til B, det er, at rytmen er ændret her i motivet, så den siger Efter nogle flere A- og B-stykker, så kommer vi så til C, som har en nogenlunde tilsvarende opbygning som B. Det er også her en simpel dominant tonika harmonik, og igen så har vi et stykke på 8 takter, som kan inddeles i 4 takter, altså en gentagelse af de 4 takter, og igen kan de 4 takter inddeles i en fortsætning her og en eftersætning her. Og vi prøver lige at høre C-stykket. Hvor B-stykket, det var sådan et festligt, optimistisk afsnit, som vi kunne kalde for munter tilbageblik måske, så er vi her nede i noget rolig vals, farvelvalsen kunne man måske kalde det. Men efter det her C-stykke og det næste C-stykke, som er helt magen til,
Så kommer vi så til D, som er noget mere oprevet i stemningen. Det er udformet som et stort crescendo, der starter heroppe i piano. Så er det så poco a poco crescendo, det betyder mere og mere crescendo, inden vi her ender i et stort forte. Og med til at understrege det her crescendo, så har vi melodilinjen, som er en lang kromatisk opgang. Starter her på C, går op på Des, på D, på S, på E, videre op til F, så en hel tone op til G, halv tone op til S og en hel tone op til B. Og det er den her kromatiske opgang i melodien, som er det styrende element i forhold til harmonikken. Nu er vi igen ude i noget avanceret romantisk harmonik, ligesom i A-stykket. Men dengang er vi det dog i stand til at analysere det meste af det funktionsharmonisk. Og det viser sig at være sådan en kæde af dominantforhold, hvor vi her har en vekseldominant, som jo er dominant til dominanten. Og så har vi her en bidominant, som er dominant til den her tonika-parallel hernede. Og endelig så har vi en almindelig dominant, som er dominant til vores tonika. Og så slutter vi på en dominant septimakkord med tersten i bassen. Og altså vi slutter ikke på tonika, vi slutter på dominant, og det er det vi kalder for en halvslutning. Så D-stykkets lange crescendo, det ender altså her åbent på en dominant, efter en kromatisk opgang og et stort crescendo. Og det lyder som en slags frustration, inden vi så vender tilbage til vores farvelvals i det næste C-stykke. Så overordnet set så indeholder vores Chopin-vals både nogle elementer, der peger bagud i tiden, tilbage mod Wiener-klassikken, og det er primært i formledene B og C, at det findes. Og så indeholder den altså også elementer, der er typisk for den romantiske musik, og det er primært i formledene A og D, at vi finder de elementer. Så i B og C, der har vi de her korte, symmetrisk opbyggede fraser med 2 plus 2 plus 2 plus 2 takter. Vi har fortsætning og eftersætning, og vi har simpelt dominant tonika harmonik. Hvorimod i A og D, der er vi ude i noget meget mere kompliceret romantisk harmonik med kromatik. I A-stykket var det i bassen, og i D-stykket var det i melodien. Vi har helt overordnet set en individualiseret form, hvor Chopin han kan vælge den musikalske iklædning, han vil til sine forskellige musikalske stemninger i den rækkefølge, som han har lyst til. Og så har vi det her rubato med at tempoet det stiger og falder undervejs. Og alt sammen så er det her med til at understrege de forskellige subjektive stemninger.